TV2 og Marco Bellini Iglo præsenterer Lykkehjulet. Igen i aften er det ungernes aften, og vi blænder op for Lykkehjulet. 3 elever fra 3. og 8. klasser i Danmark er mødt op for at give Beng Burg-kamp til krøllerne. Klassekammeraterne er med for at bakke op og for at give den helt rigtige stemning. Ved julet skal vi møde Mikkel fra Bjergmarksskolen i Holbæk, Bo fra Rolfsted Skole i Fjerritslev og Jens fra Tors Skole i Tors. Velkommen til klassekamp i Lykkehjulet. Farten og hjertelig velkommen. Ja, så er børnene fra i går rykket op i 8. klasse. Og her er den første fra Holbæk. Hvad med fritiden? Hvordan går det med den? God med. Hvad laver du? Selvfølgelig lektier i, ikke? Jo, det er helt klart. Du har ikke noget job, som vi andre havde, da vi var 8-9 år. Der gik vi med aviser. Nej, det har jeg ikke. Jeg spiller tennis og går til badminton. Nå, og hvem betaler så det? Min mor og far. Nå, du har slet ikke tænkt på at få et job? Eller? Nej. Sig mig, hvad musik spiller du, når du spiller musik eller hører det? Guns N' Roses som Metallica. Pearl Jam. Er Kjeld og Hilda, siger du, eller hvad? Hvem er det, du taler om der? Det er nogen, der spiller heavy musik. Hvad er det? Det er meget vild musik. Altså, det er ikke rock? Nej, det er lidt vildere end rock. Det er endnu vildere end rock? Ja. Tak skal du have. Det her, det bliver forhåbentlig også vildt. Mikkel, du repræsenterer jo din klasse, der sidder her på tilskuerbænkene. Hvor er I? Vi vil jo gerne vinde nogle gaver. Hvor mange er I klassen? 22. 22. Så hver gang du forlanger et eller andet, så er det altså 22 gange. Det er du klar over, det er et tungt ansvar, ikke, Mikkel? Ja. Godt. Velkommen. Tak. Så skal vi til Fyn. Ja. Færdslev. Hvor ligger det? Mellem Odense og Nyborg. Odense og Nyborg? Ja. Hvad med dig job? Ja, jeg arbejder på et savværk. Et lokalt savværk. Gør rent. Hvor mange... Nå, du gør rent. For jeg skulle lige se, hvor du har alle fingrene og alt det der, ikke? Fra hvornår? Det gør jeg hver dag fra 3 til 90. Og hvad så? Så tager jeg hjem, og så laver jeg selvfølgelig lektier. Ja, det er jo klart. Og dyrker sport. Hvor meget bruger du egentlig på lektier hver dag? I gennemsnit? En time dagen. Og det gør du? Ja. Skal jeg lige høre noget? Vasker du op efter middag? Ja, selvfølgelig. Skal vi hilse på dine kammerater, Bo? Ja, det synes Hvor sidder de henne? Ja. Okay. Og hvor mange repræsenterer du? Hvor mange er I i klassen? 12. 12 stykker kun? Ja. Det er da meget fint. Ja. Du skal være, og dine kammerater også, hjertelig velkommen her i Lykkehjulet. Tak. Her har vi Jens. Ja. Fra Tors. Ja. Som ikke ligger på Lolland, men som ligger oppe i Nordjylland, ikke? Ja, det ligger helt op nordpå. Op ved Skagen? Nej, ved Hjørring. Syd for Hjørring. Ja. Hvordan har du det med eftermiddagsjobs? Det er lidt om, ikke? Når der er noget, så slår man til. Hvis der ikke er noget, så bliver man fyret. Nå, altså hvis der ikke er noget arbejde simpelthen. Ja. Hvad har du været ude i? Kartofler. Du har været ude i kartoflerne. Ja. Hvad gør du ved dem? Ikke plukke dem, graver du dem op, eller sætter du dem? Eller hvad gør Sorterer dem og sætter dem. I kasser? Ja. Hvordan sorterer du dem? Det er på en maskine med transport, men du tager det dårligt fra. Ja. Og så bliver det så sat og solgt. Ja, okay. Skal vi lige hilse på dine kammerater her? Ja. Hvordan ser de ud? Fra Nordjylland? Og hvor mange er I i klassen til? Vi er 17. I 17. klasse. Okay, så er vi klar til at gå i gang. Ja, og I kender jo reglerne, ikke? Husk nu vokaler til 200. Ikke? Det er jo ikke meget. Det er meget billigt for at få en vokal. Ja, Karina, du er der. Hvad giver du her til første runde? Jeg giver en kategori, som er et sted. Det er et sted. Vi starter i Holbæk. Var det tungt? Ja. Det er også det, fordi det er noget heavy metal, forstår du? Mikkel, du begynder på 3.000. En som Niels. Værsgo. Og du ruller så hen på, hvad står der, 3500? Et S som Søren. Ja. Ja, den er god, den der. 8.000. En R som Robert. Godt. 2 stykker. 22.500 kroner.
Og 2.000. Et T som torden. Ja. 2 også der. Der er ikke flere konsonanter. Du køber vokaler, eller du kan gætte. Ja, jeg gætter på restaurant. Det er rigtigt. Det må jeg nok sige. Det var godt klaret. 26.500 kroner. Nu skal du til at vælge. Ja. Prøv at kigge. Ja. Så kan det blive til musik fra tv-serien Beverly Hills 90210 med Paula Abdul, Janice og andre. Eller hvad med lidt hårdslående rock fra AC/DC, Highway to Hell og Thunderstruck. Eller Prince. 80 minutter er det allernyeste, blandt andet My Name is Prince. Eller hvad med det professionelle pendelskrivesæt med trykblyant, stifter og viskelæder. Det hele samlet i en flot metalæske. Oven i hatten får du også en smart klar til brug slettelak. Smart, når der skal rettes noget i karakterbogen, ikke? Og endelig lidt til de helt store slikmåne. En sjov dispenser i den gode gamle stil, fyldt med intet mindre end hele 1000 lækre M&M's. Det er mælkechokolade overtrukket med sprød sukkerskal, og der er rigeligt af dem. Vi siger velbekomme med festligt og sjovt slik. Og så 26.500. Det er et ret godt tal. Nå, men hvad har du så besluttet dig til? Ja, jeg tager de der M&M's. M&M til klassen, der ser her. Det er vi ret tilfredse med. Det er nok. Okay, og hvor mange var det, I i et? 22. 22 stykker vil vi gerne have. Okay, næste runde. Ja, det er i hvert fald Bo, der skal starte, men hvad skal han starte på? Han skal starte på kryds med person. Kryds med person. Nu bliver det svært, Bo. Prøv. Du begynder. Ja, godt. Kryds med person. Anden runde. Og ja, det gør det jo ikke lettere. Jens. Du skal have et... Du røg for lidt. Det kan nemlig også ske, ja. 2.000. S som i Søren. 2 stykker. Farvel, Mikkel. Et N som Niels. Et P som Paul. Ja, godt. Så står der 3.000. T som Tina. Godt. Fint. Du kan også købe vokaler, det vil du godt, ikke? Ja. Men det gider du ikke, for det giver ingen point. 5.000 har du, og her 1.500. R som Robert. Ja. 4. 11.000. Så vil jeg gerne købe en vokal. Nå, nu skal den være. Hvad skal det være for en? E som Erik. Erik, ja. Et H som Hans. Nej. $3.000 stærke. Jeg skal have et D som et ord. For dem, der lige er kommet ind i stuen, der er det 8. klasse, vi har på podiet her. 2.500. Et L som i Lisbeth. Ja. Jeg kører lige en gang til. Det vil sige, du har gættet det? Måske. 3.500. Et K som i Kasper. Nej. Du nåede 5.500, Bo. Og Jens er på 8.000. Et M som i Morten. Nej. $2.000. Et G som Gert. Nej. $1.500. Et V som Viggo. Ja. Så vil jeg gerne købe en vokal. Det skal være et I. Et I, det er godt. Men er det godt nok?
Og 5.000. Et F som i Frederik. Vil du købe vokal? Der er ikke flere konsonanter. Jeg køber en vokal. Det skal være et A. A, som i Arne, står der. Kan du købe flere? Så vil jeg gerne gætte. Kom så. En tropsfører, pave, svindler. Ja. Og det er helt tilfældigt, at ordet pave og svindler står sammen. Der er ikke spor i det. Nu skal du prøve at kigge her. Ja, nu kan der vælges en regnemaskine, der får kuglerammen til at blive grøn af misundelse. Galaxy 40X fra Texas Instruments er en stærk matematikregner til folkeskolen, gymnasiet, HH og HF. Med denne her forberedes man til det allermest avancerede inden for matematikken. Eller hvad med en topfilm på video? Se hvordan det går den højt tænkende Mickey, når han får en lille søster i Det er os, der snakker. Se Arnold muskelmand Schwarzenegger i Terminator 2. Eller grin kæberne af leden, og Bruce Willis giver den som Hudson Hawk i komediesuccesen. Og endelig lidt mere grin. I kan få tegneseriebladet Basserne leveret hver anden uge i et helt år. Mød Sjanten og Jens Fubber og nyd generalen og frøken Olsen for slet ikke at tale om fjolede fjorte på 52 sider, spækket med latter og smil. Og sådan noget tommer. Ja, hvad kunne du tænke dig? Hvad tror du, I kunne tænke jer? Tror jeg skal have videofilmene. Videofilm? Ja. Du får videofilm, og dine kammerater med. Godt klart. Du kommer op på 11.600 kroner. Ja. Det er godt. Vi går videre til næste. Vi mangler noget at rette os efter, Karina. Og det bliver kategorien natur den her gang. Jens begynder. Nu ser jeg få skrevet nogle point sammen, Jens. Du begynder godt her med 8.000. Et S som i sæbe. Og 1.500. Et T som i Thomas. Nej, det er der ikke. Natur 1.500. Et R som Robert. Bo. Nej. 500. Et N som i Niels. Der er 3.000. Et L som i Lars. Ja. Stop. Ja, 1.500. Det er som i Dorte. Ja. Nej. Jo, den holdt godt. 1.000. K som i Claus. Oven i købet godt. Nå, nu er det kun turen, du taber. Okay, så er Mikkel. 16.500 nu. Du kan få 1.500. Et P som penge. Nej. Tusind. Et M som i Martin. Ja. Så vil jeg gerne købe et O som i Oda. Ja. Jeg kører lige en gang til. Du får ekstra turen i øvrigt. Der. Og 500. Og hvad vil du have? Et B som i Bo. Ja. Der er ikke ringe nu. Der er flere konsonanter, flere point. Jeg kører en tur. Ja. Nej. Hvad med ekstra turen? Vil du bruge den nu, eller vil du Ja, gemme? jeg tror, jeg bruger den. Ja, så skal du dreje eller gætte. $1.500. Et F som Frederik. Så er det Jens. Også 15 der. Et H som i Hans. Ja. 18.000. Du har gættet det, ikke, Jens? 3.000.
3.500. V som i Werner. 21.500. Blomkålshoved. Ja. Det var da ikke noget, du stod og sagde til mig, vel? Nej. Nej, ikke. Men du er jo også i den der jordbranche der med kartofler og blomkål og sådan noget. 21.500. Og her kan efterårets vildeste musikbånd vælges. Ballhits er kassettebåndet spækket med kanonhits. Hør blandt andre Ace of Base med Wheel of Fortune, Erasure med ABBA-nummeret Take a Chance on Me og Treble and Bass med My Sweet Senorita. Ved kassetten følger også en smart ball t-shirt. Eller hvad med dette lille bevis på, at det ikke behøver at være kedeligt at kunne klokken? De smarte og frække Swatch-ure har præcise Schweizer-urværk og er vandbeskyttet helt ned til 30 meter. Få lidt kolorit på håndledet og tjek på tiden. Og endelig sætter vi rigtig knald på. Denne Memorex Twin Speaker Pack består ud over en Walkman med bass booster, der giver ekstra knald på bassen. Også er 2 højttalere, 2 kassettebånd, en smart bæretaske og dobbeltstik, så 2 kan høre med i hovedtelefonerne. Er det svært at tage den beslutning, der nu skal tages? Nej, det skal være Swatch-urene. Sådan. Værsgo, vi har Swatch-ure. Ja. Og skal vi lige tage et blik på, hvordan stillingen... Den er ikke helt uinteressant. Ja, fordi Jens har nemlig 21.500. Ole har 11.600, og Mikkel har 26.500. Og nu kommer vores trumfkort. Og det er en kategori, og det er en ting. Det er en ting. Okay, Mikkel. 4. runde. Oh. 2500. Er som en robot. Godt. Et K som Kasper. Ja. Så vil jeg gerne købe en vokal. Det skal være et E som i Erik. Yep. Jeg kører en tur til. Et L som i Lars. Ja. Jeg kører en tur til. Ja. Det er en ting, skal du have i hovedet. I 4. runde, afgørende. Og nu går det for lidt. S som sørøver. Ja, du klarer den. 3.000. F som i Flemming. Ja, Jeg gælder på refleksbrik. det er rigtigt. Jeg tror ikke tage chancen igen nu. 3.500. Prøv at kigge herover. Nu er det slut med at være sulten efter skoletid. OBH Sandwich-resteren gør op med knurrende maver og fikser dig din favoritsandwich på rekordtid. 2 stykker brød eller flere, og så bare i med alle de ting, du kan lide. Kort efter, klap i og spis. Det er sikkert jer, der taler mest i telefon derhjemme, så hvorfor ikke gøre det med stil? Kirk Lotus-telefonen er topmoderne og i et smart high-tech design med det blanke rør og det med et sort apparat. Den er proppet med teknik, gentag, kan hukommelse og meget mere. Og endelig kan det blive til noget for de spillelystne. Tag på rejse gennem Europa med Stars of Europe-spillet her. Det er et underholdende og belærende dansspil, hvor du kommer helt tæt på de forskellige EF-medlemslande. Spil for at vinde, men også for at lære. Så skal du tage et valg. Telefonerne. Det skal være telefoner. Okay. Så er du god til regning? Nej, det er så, hvis du siger regn forkert her i sidste runde. Du havde regnet forkert. Du troede, du var over. Det var du altså. Desværre ikke. Nej. Tillykke med det, du har vundet i hvert fald. Tillykke med jer. Kom godt hjem. Tillykke også med jer på. Du er sjovt at være med. Det er godt. Ja, du vandt. Ja. Lige nogle få tusind kroner. Lad os kigge lidt på det.
Så gælder det den helt store gevinst i lykkehjulet. Vi sætter et DSB-gavekort på 25.000 kroner på højkant. Pengene kan bruges til IC3-togrejser her i landet, men er der lidt mere rejselyst i jer, så kan pengene også bruges i det store udland til overnatninger og måltider. Lad den første station være DSB Rejsecenter, hvor I kan få lidt gode idéer. Vi ønsker jer held og lykke og rigtig god rejse! Ja. Det ser jo godt ud alle sammen. Ja. Ja, godt. Så er du helt beredt. Der var du heldig der, han regnede forkert, hva'? Ja. Det må være dit held. 7 bogstaver der, og det er et sted. Jeg vil gerne have et S som Søren, og et P som Paul, og et R som Robert, og et T som Tango, og et M som Mikkel, og et E som Erik. Et bogstav har du fundet. Det er også meget godt klart. Skal vi lige prøve med 15 sekunder, så du kan gætte på, hvad det er for et sted. Begynder nu. Et sted, der begynder med E. Estland. Nej. Okay. Så har du en mulighed her for, hvis vi skal have noget Yankee. Ja, så tager jeg en ned i buden. Tak skal du have. Er det ligegyldigt, hvad for en jeg vælger? Ja, ja. Og så vil jeg gerne have et N som Niels. N som Niels, det får du. 2 stykker. Ja. Det er et sted. Skal jeg have flere Yankee bare? Ja. Tak. Tager jeg en hvid. Om det er til Dennis. Og så et L som Lene. Ja, for eksempel. Og så 15 igen. Medmindre du vil have noget mere. Vil du have mere? Ja. Ja, tak skal vi have. Så tager vi en blå sådan, så vi varierer det lidt. Ja, det er godt. Rart at have. Og så skal jeg have et K som Kurt. Desværre. Jeg ved ikke, om skal vi... Ja, tak for det. Så tager vi sådan en der. De klassiske... ja, det er godt at ryste den lidt sådan. Og hvad så? Så skal jeg have et J som Jens. Det er dejligt. Så skal jeg have et til. Kan jeg se. Ja. Så skal jeg have et D som Dorte. Nej, der fik jeg ikke noget. Det gjorde du derimod. Ja, Lund. Hvad sagde du? Ene Lund. Nej, hvad sagde du? Lund. Nej. Så skal jeg have... Det så her kan jeg se. Ja, det er dejligt. Det er skønt. Så har vi til de lange vinteraftener. Og hvad så? Hvad vil du have? Et B som... Så skal jeg have det. Kan jeg se det lille. Ja, og hvad så? Hvad så? Et V som Viggo. Vi skal have et sted til. Så er det blå der. Ja. Og hvad så? Et Jeg er oppe på 19.000 C kalorier. som... Nej. Nej, heller. Nu kommer det. 24.000 kalorier. Fint. Et H som Hans. Det bliver godt 30.000 kalorier. Sådan der. Et G som Gitte. Ja! Hvor er jeg stor. Ej. Hvad skal der så England. stå? Ja, der skal stå England. Okay. Ej, det vil jeg godt se. Der var langt ude, den der. Her kommer dine kammerater. Skal ud og rejse. Flot, klar. Tak. Det var flot alligevel. Kan I så ønske ham ordentligt tillykke? Ordentligt tillykke. Det er skønt det her, ikke? Og vi fortsætter i morgen. Der er det 9. klasse. Er det godt så længe. Hej. Hej. Ja, der er lige. Det var 10 kilo eller sådan noget.